Det er ham her, vi skal hylde. Det er et stort øjeblik. Også for mig. Der er ikke noget sted, jeg hellere vil være end her i aften. For 12 år siden debuterede jeg op i den blå boks, der stod inde i cirkusbygningen, men det var den samme turnering, og Gade vandt den for anden gang. Historien her i aften, det er en stor idrætskarriere, der skal slutte. Og jeg er glad for, at der er fuldstændig udsolgt. Og det kun tog 8 minutter. Det havde han fortjent. Der er mange ansigter rundt omkring her, som man kan se, der er fuldt Peter i mange, mange år. Jeg kan også se, at hele toppen i Idrætsdanmark er mødt op. Michael Andersen fra Team Danmark, Niels Nygaard fra Danmarks Idrætsforbund og vores medlem af Danmarks Olympiske Komité, hans kongelige højhed, kronprins Frederik. Velkommen alle sammen. Og Peter Gade er noget helt specielt. Det vidner aftenens modstander også om. For 10 år siden, på bane 1 i Farum Arena, der mødte de to hinanden for første gang. Han var kun 19 år gammel dengang. Vi vidste godt, at han var et stort talent. Vi havde også godt set nogle prøvelser for hans repertoire i de forgangne år. Peter var på vej tilbage på det tidspunkt efter en hård skade, og det var lidt mærkeligt, at to så store spillere skulle møde hinanden på bane 1 i Farum Arena i anden runde. Den aften var det Peter, der vandt. Nu står vi her 10 år senere. Peter Gade er blevet 36 år gammel. Blandt andet blevet 29. Han har vundet 2 olympiske titler, 4 verdensmesterskaber og 50 Grand Prix titler. Det er men da Peter spurgte ham, om han ville komme i aften, så var han ikke i tvivl. Det er den største, vi har internationalt set i sporten lige nu, som er kommet til Danmark kun for at hylde vores Peter Gade. Tag rigtig godt imod from China, Mr. Lin Dan. Og nu vil jeg gerne have at give ham en varm velkomst på hans sidste aften som international badmintonspiller. Tag rigtig godt imod Peter Gade. Niels Mortensen, Carsten Sommer og særdommer Magnus Korsfeldt.
Peter Gade har altid spillet badminton på det, jeg vil kalde den fede måde. Han har ikke villet gå på kompromis. Det skulle spilles offensivt, og det skulle spilles på hans måde. Sådan brød han igennem. Sådan nåede han finalen i Danish Open i 1997. Det er blevet til 10 titler herinde i Copenhagen Masters. 10 gange er han blevet dansk mester. Det er også lykkedes ham at tage medaljer ved 4 verdensmesterskaber. Det er desværre ikke blevet til nogen olympisk-medalje. Det er ikke blevet til 24 Grand Prix-titler. Og i alt det har man altid i Copenhagen Masters og ved andre lejligheder kunne opleve Peter Gade som manden, der spillede med børnene, når der var børnedag, som manden, der var en stor ambassadør for sin sport. Det vil han fortsat være, uanset hvad der sker i aften. Mine damer og herrer, giv Peter Gade en stor velkommen. Badminton er for de personer, som virkelig kan fordybe sig i én ting, men samtidig acceptere, at man er afhængig af andre. Hvis du vil nå langt, skal du gøre dig klart, at det koster. Du vil ikke deltage i livet som alle andre. Du vil kun være en stjerne et sted. Der er ingen store stjerner, som er kommet igennem uden store omkostninger. De, der når længst, ved bare, hvilke valg de skal tage og hvornår. Det skal du lære hurtigt, hvis du vil blive en af de bedste og den bedste i verden. Og den bedste i verden, han står på den modsatte side. Han kommer fra Kina, han er blevet 29 år gammel. Han hedder Lin Dan. I 2004 og Gade for alvor kommet tilbage ovenpå sin lange skadespause. Der mødte de hinanden i All England-finalen, et brag af en finale, hvor man også så, hvad det var, Lin Dan var lavet af. Han var stor favorit ved de to olympiske lege i Athen, men det var en grædende kineser, som jeg oplevede, der forlod turneringen i første runde. Han kan græde, selvom han ofte smiler, og det er sjældent, at han tager badmintonkampen. Han er dobbelt olympisk mester som eneste nogensinde. Han er 4. verdensmester i herresingle. Han har vundet det hver gang, siden det blev spillet i 2006 i Madrid. Han har så sagt vundet 50 titler. Men det er første gang, at han gæster Copenhagen Masters. Det er ikke hver dag, han rejser ud til en begivenhed som det her. Men når Peter Gade kalder til sin sidste kamp i karrieren, så kommer Lin Dan fra Kina. Mine damer og herrer, Vi kan der bliver ikke taget lidt på noget i aften. Der bliver gået til den. Vi har trænet sammen på formiddag. Og den her aften er til slut med værdighed. Pas godt på det. Det er et stort øjeblik, der slutter i aften. Og derfor er det også det rigtige sted, at det skal slutte. Intimt, en bane foran det publikum, som altid har fulgt både Peter Gade og badmintonsporten. Rigtig god fornøjelse med aftenens højdepunkt.